Det er skide godt. En mand med ekspresfart og eksprestanker, som springer fra den helt dagsaktuelle politik til middelalderen og kristendommens historie. Nutid og fortid er slet ikke modsætninger, men samme sider og samme sag. Jens Olav Jersild er 46 år, journalist siden 1982 og ansat på Danmarks Radio siden 1984. Har lavet et utal af tv-programmer, Profilen, Jersild og Spin, Rapporten og mange flere, men er lige nu i gang med noget helt andet. Normalt er du jo ansat som journalist på Danmarks Radio, men for tiden der har du et kontor her på Syddansk Universitetscenter i Odense. Hvad laver du på det kontor? Jamen altså, grund til, at jeg har et kontor og tilknyttet, kan du sige, Syddansk Universitet, det er, at jeg har fået det, som man sådan lidt populært kaldte for, eller betegner som Danmarks største journalistpris. Og det lyder mange penge, det er en halv million kroner, men det kræver så, at jeg tilbringer et halvt års tid på universitetet her, og så bliver pengene brugt til løskøb af løn fra Danmarks Radio. Jeg har nemlig orlov fra Danmarks Radio og får jo dermed ikke nogen løn. Og så er der nogle ekstraomkostninger forbundet med, at jeg er så meget i Odense, som jeg er for tiden. Så jeg har altså orlov fra Danmarks Radio, og grunden til, at jeg så har kontoret her på Syddansk Universitet, det er, at jeg skal være her, og jeg har to formål. Prisen går ud på to ting, så at sige. Det ene, jeg skal, det er, at jeg skal videregive erfaringer og holde foredrag og forelæsninger og også undervise lidt de unge journaliststuderende, der er journaliststuderende her på universitetet. Og så den anden halvdel af det, som man kan sige er amerikansk inspireret, det er noget, man gør meget i USA. Man har scholarships, hvor man bliver fellow, jeg er formelt set fellow ved Center for Journalistik her. Og det er, at man får hele universitetet stillet til rådighed. Og det vil sige, at jeg som journalist er blevet revet ud af mit daglige, fortravlede og hektiske arbejde og får mulighed for at fordybe mig i nogle emner. Vil du sige, at du er blevet forsker? Videnskabsmand? Det er jo nok at overdrive det, ikke? Altså, fordi det er et halvt år, og det er halvdelen af tiden i et halvt år. Men det er rigtigt, at jeg skulle jo også søge om at få den her pris, og der skulle jeg angive, hvad jeg ville tage op, hvilke forelæsninger jeg ville gå på. Ja. Og der skrev jeg så, at jeg interesserede mig for at ville følge forelæsninger i kristendommens opståen, den tidlige kristendom, og så også kristendommens indførelse i Danmark, altså de to hovedemner, så at sige. Ja. Inden du begynder at fortælle om det, så skal jeg lige spørge dig, for ind i mit hoved, der er det jo noget med, at journalistik og sådan noget videnskabsmands arbejde er ligesom ild og vand, ikke? Altså, forstået på den façon, at jeg synes selvfølgelig nok, at det begge dele handler om at kigge, om man så må sige, ind i virkeligheden. Ja. Men hvor i hvert fald i mit hoved er journalisten den der hurtige, smarte, lidt overfladiske, en, det skal gerne være ikke kedeligt, men rapt, og videnskabsmanden, der skal vi i dybden, og det skal være langsomt, og det er måske endda en kvalitet, hvis det er lidt kedeligt. Hvordan lever du i det der spændingsfelt? Jamen, jeg synes faktisk, at jeg lever utrolig godt, fordi i virkeligheden, og der har du ret i, at jeg synes måske nok også lidt, det var sådan, før jeg gik i gang med det her. Ja. Altså, men jeg havde også en mistanke, og den mistanke er også blevet bekræftet. Den eneste forskel er i virkelighed tid. Okay. Journalisterne har måske et par timer til at tjekke deres facts, til at og få interviews hjem og slå ting op og så videre. Og så til at skrive, hvis det er det, de gør, hvis det er en avis, de arbejder på, så til at skrive deres historie. Men i virkeligheden er der på den proces med at finde et emne, skaffe nogle oplysninger, og så ligesom komme nogle konklusioner eller videregive det, man har fundet ud af, og fremstille det skriftligt. Det er jo sådan set den samme proces, som forskere er ude i. Okay. Journalisterne sidder og kigger på Ritzau-telegrammer og snakker med byrådspolitikere. Ja. Forskerne sidder, hvis det er religiøse forskere eller religionshistoriske forskere, sidder og læser apokryfe skrifter eller Bibelen osv. Og det har de ikke 2 timer til at gøre, før de skal aflevere noget. Det har de måske 10 år til at gøre. Og det, de afleverer, er ikke en lille artikel, men det er måske en doktorafhandling eller en PhD-opgave eller hvad det kan være. Men processen er sådan set den samme. I hvert fald den der erkendelsesproces, at komme ind og kigge og få styr på, hvad drejer det sig om, og hvad handler det sig om. Ja. Altså, formidlingsprocessen så. Altså, så far, når nu
journalisten, ja, forskeren eller for den sags skyld præsten, ja, har erkendt, hvad det drejer sig om. Ja. Og så kommer det jo næste, nu skal det så gives videre til, ja, de andre. Men det... Er det heller ikke som, altså, fra profilen i TV til en doktorafhandling til en prædiken hen på en prædikestol, er det ikke tre vidt forskellige universer? Jo, det er tre forskellige universer, men det er alligevel det samme, der foregår. Men grunden til, at det virker som tre forskellige universer, det er, at det skifter jo med publikummet. Forskeren skal i første omgang formidle til andre forskere. I første omgang, ja, i hvert fald. Ja. Fordi det er det, der ligesom er hele ideen i, at man laver videnskabelige rapporter. Der skal det jo være skrevet i fagsprog, så andre fagfolk kan få glæde af de oplysninger, man har fundet frem. Og selvfølgelig også kan vurdere, om det, man har lavet, hvordan det egentlig hænger sammen, om det er god eller dårlig videnskab. Journalisten skal jo egentlig og det samme. Altså sige, jeg har fundet ud af det og det, og prøv at høre på, hvad det er, jeg siger. Men til en anden målgruppe. Men det er bare til en anden målgruppe. Ja, okay. Det er til meget nikære, som man siger med meget, ja, gammeldags, ja, udtryk, og måske også lidt forkert egentlig. Ja. Men det er til almindelige mennesker, som, ja, ikke findes, men der er mange af dem. Ja. og det er så det. Og du skal jo så, når du står og holder prædiken i kirken, jamen så skal du forholde dig til, hvem det er, der kommer i kirken. Jeg ved ikke, hvordan du har det, men det kan måske ovenkøbet være, at du måske holder en prædiken på en lidt anden måde, hvis du ved, der også er nogle barnedåb, ja, eller så videre, ja, eller hvis der er en anden form for kirkelig begivenhed. Det er også smitter af, for du ved, at der er forskellige publikum. Så du kender det jo også godt, ja, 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 at man retter sig lidt efter målgruppen. Og det er jo egentlig det, der former det, man siger, men det former jo ikke indholdet. Formen er måske god nok, men den udstiller sig selv, når indholdet ikke lever op, ja, til formen. Ja. Igen, så kommer jeg til at give dig mere ret, end jeg ikke bryder mig om, fordi der eksisterer i præstekredse netop sådan en historie om en præst, der skal holde en prædiken og har skrevet et langt manuskript, ja, og så nede på side 3 står der ude i maven med rødt, argumentationen her er tynd, husk at hæve stemmen. Det er fuldstændig rigtigt. Det er fuldstændig den samme mekanik. Det er fuldstændig det samme mekanik. Ja, altså. Men lad mig så også sige, at det, der så er spændende ved det her universitet, ja, det er, at man her, er det mit indtryk, og jeg har jo netop også journalister tilknyttet, der er jo en tradition i den germanske tradition, kan man sige, inden for forskningsverdenen, at der har man ikke tidligere lagt så meget vægt på formidling, også formidling til folk uden for universitetet, nej, og måske også at gøre det spændende over for de studerende. Det er noget, man har været meget bedre til i den angelsaksiske tradition, ja, og navnlig i USA, hvor alle professorer kan stille sig op nærmest og holde et spændende foredrag, okay, for næsten almindelige mennesker. Ja, ja. Og det ved jeg, at det er noget, som Undervisningsministeriet interesserer sig meget for, det gør man også her på stedet, hvordan man, og der er stort arbejde i gang, og mange fremskridt sker, med at ikke bare, at man i universitetets snævre kredse formidler til den ene fagkreds, formidler til den anden, men at man også forsøger at udbrede tingene, okay, mere og mere. Ja. Man har en stor afdeling siddende her, som udgiver bladet Viden om, tror jeg nok, det hedder, ja, som altså er en forsøg på at popularisere det, som forskerne beskæftiger sig med. Okay. Så at anbringe dig som journalist i feltet her, det er en samme tendens i virkeligheden. Ja, ja. Så var det det andet, når du nævnte lige, at den ansøgning, du skrev, ja, til at få det der legat, der skrev du, at du ville beskæftige dig med kristendommens første historie, ja, og kirkens betydning. Ja. Og så må jeg selvfølgelig spørge, altså du, der sidder og laver spin med Jersil, ja, hvor vi snakker om, hvad der skete i går, ja, og hvad der sker i år morgen, ja, ja, ikke? Hvordan kan du overhovedet komme i tanke om at beskæftige dig med, hvad der skete for 2.000 år i sådan noget? Jeg har faktisk altid, okay, beskæftiget mig med historie, og, okay, været meget historieinteresseret. Og man kan så sige, igen kan man sige, der opstår en løjerlig videreførsel af det journalistiske, som så viser sig at indeholde det samme som de store linjer. Altså igen, det er kun et spørgsmål om tid. Altså, nu har jeg jo i mange, mange år, 25 år, tror jeg, arbejdet som journalist, og har jo lavet den ene store historie, selvfølgelig, ja, vil jeg mene, ja, efter den anden, men også mange nyheder. Og man forsøger jo ligesom at lave det bedre og bedre, og mere og mere, og større og større, men også med nye vinkler. Nu er det så spin, der for tiden har været en vinkel. Tidligere har det været rapporten med store, ja, afsløringer og så videre, skjult kamera og sådan noget. Og det er jo klart, at jo ældre og mere erfaren man bliver som journalist, og jo mere man prøver sig selv af, jamen jo større bliver ambitionen også for at sige, jamen, hvad er egentlig årsagssammenhængen i det her samfund? Hvad er ligesom de store og de vigtige historier i det, okay, her samfund? Ja. Hvad er den største historie om Danmark? Ja, det er jo Danmarks historien, faktisk jo. Ja. For det er hele det Danmarks forløb, og selvfølgelig også verden omkring os, men
Vi kan jo godt lide at fokusere på Danmark, ja. Og det er også en vis grund til, fordi det er her, vi bor. Men det er jo, hele Danmarks historien har jo skabt den her samtale, for eksempel. Altså, der ligger alt det der op til, at du tænker, som du tænker, jeg tænker, som jeg tænker, vi taler det her sprog, vi nu taler. Vi er jo produkter af den historie, som vi kollektivt har været igennem. Og det synes du er vigtigt at vide noget om? Det er vanvittigt vigtigt, fordi det er måske meget mere afgørende. Altså, kristendommen, der kommer til Danmark, er måske meget mere afgørende for, hvad det egentlig er, politikerne står og siger inde på Christiansborg i dag, end hvad de besluttede sig for på det møde, de holdt 2 timer før, de skulle ned i Folketingssalen og sige noget. Altså, fordi det former, kristendommens ankomst har formet vores jura. Det har, da kirkerne blev bygget, betød det, at vi for første gang i landets historie fik et sammenhængende administrativt system. Så kongemagten havde stor fordel ud af kirken, fordi man kunne opkræve skatter og alt muligt på en meget, meget mere hensigtsmæssig måde end før. Og de strukturer, som vi har i det danske samfund, er dybest set blevet skabt i middelalderen, da kristendommen kommer hertil. Siger du i virkeligheden, at altså, vores statsminister, han synes, at vi skal holde det religiøse og det trosmæssige ind i privatlivet, fordi ja. Det generer ham voldsomt at få det ind i politikken? Ja, eller i det offentlige rum. Ja. Men du sidder i virkeligheden og siger, at i virkeligheden så er kristendommen, kan slet ikke lade sig gøre at lukke ind i det private rum, fordi det gennemsyrer alt, hvad vi tænker og gør, indretter os. Jo, ikke mindst politisk. Nej, det siger jeg ikke. Jeg siger, at de værdinormer, som har skabt den form for offentlig rum, vi har, ja. De værdinormer kan du føre tilbage til kristendommens ankomst. Men der er jo så sket en kæmpe udvikling, men den udvikling er baseret på det, som man ligesom fik ind, da man fik kristendommen ind. Men er virkningen for færdig nu så? Altså, var der noget, der var en gang, og så gik gassen af det? Nej, og så står nej, vi med virkningen stumperne. Fortsætter. Virkningen et eller andet sted er det faktisk en konsekvens, vil jeg mene, ja. Af kristendommens budskab om, at det er det individuelle ansvar, det er det enkelte menneske, som har et forhold eller ikke har et forhold til Gud. Det er faktisk egentlig det, der gør det logisk, at man netop vil komme til et punkt i vores historie, hvor man vil sige, og derfor hører det ikke hjemme i det offentlige rum. Okay. Det er jo ikke, kristendom er jo i virkeligheden ikke kollektiv. Kristendommen er jo individuel i ja, en eller anden. Det er, det er mig og Gud, ikke? Ja, ja, og det er ikke, og det er dine sønner, du skal stå vi bliver ikke døbt i bunder, vel? Vi bliver døbt hver især. Vi skal være... har det været anderledes i Danmarks historien, altså, at vi ikke var så individualistiske? Ja, det har det. Altså, man kan sige, hvis du tager sådan noget rent juridisk nærmest, ja, som er en konsekvens af kristendommens indførelse. Ja. Og så kan man så sige, altså, det er måske også lidt forkert at kalde det for kristendom. Man kan også, man kan måske tale om, at der er en middelalder er udtryk for en form for modernitet. Okay. Altså, nu oplever vi det som et trospørgsmål, men i virkeligheden er det jo måske mere et praktisk spørgsmål og et juridisk spørgsmål og et filosofisk spørgsmål. Men du siger, det har fået sin første puff i gang, det har fået at man kunne tænke, i stedet for at tænke der kollektiv. Der kommer nogle nye strømninger via kristendommen. Kristendommen er bærer af nogle nye strømninger, som kommer fra Europa til os, og som altså indfører administrativt system osv., osv., men også en ny, grundlæggende ny tankegang, som er meget juridisk egentlig. Og det er, at man går fra at have i den jura, man nu havde dengang, fra at have kollektivt ansvar til at have et individuelt ansvar. Okay. Og det vil altså sige, hvis du tænker tilbage på for eksempel de islandske sagaer og så videre vikingtiden, jamen der er blodfejder hele tiden. Og hvorfor er der, ja, blandt andet, hvorfor er der det? Det er jo fordi, at vikingerne havde det samme, som man jo også ser i visse indvandrerkredse i dag, og måske også hos nogle danskere, det skal jeg ikke kunne sige. Ja. Men der havde man altså ideen om, at det var slægten, der var hovedpersonen, så at sige. Ja. Og alle de individer, som slægten udgjorde sig af, var egentlig ikke individer. Man havde ikke noget begreb om individet. Så det vil sige, at hvis der var en, der gjorde noget, slægten ikke kunne lide, men tilhørte slægten, jamen så var det ligesom, hvis du havde en krop, og så var der altså noget galt med en af fingrene. Ja. Den generede resten af kroppen. Jamen kunne du skære fingeren af? Og det er så det, man gør, når vi ser æresdrab i dag. Altså, så et overgreb på en i gruppen, i familien, er også et overgreb på mig? Ja, altså hvis det er inden for familien, ja, det er det, hvis altså. Der er en inden for familien, ja. Som ikke er en god del af familien, ja. Ja, så har man egentlig berettiget til så at skulle vedkommende hjælp. Så har vi et kollektivt problem. Ja, hvor fordi vi er et kollektiv. Hvor vi i vores familie vil sige, jamen, det var ikke mig, det var jo min søster. Ja, og hun er sig selv, og hun må gøre, hvad hun vil. Ja, hun må så selv redde kartoflen ud af ilden. Og så havde du så der, hvor blodfejden kommer ind, og der var jo også i en vis forstand, at æresdrabene kommer ind. Men det er jo så, før kristendoms kom, jamen, så var det jo sådan, at
Men jeg havde altså familien Andersen, det hed man så ikke dengang, og familien Jensen. Og hvis en eller anden tilfældig for familien Andersen havde gjort et eller andet dårligt over for en eller anden hos familien Jensen, jamen så kunne hvem som helst hos familien Jensen gøre noget dårligt til gengæld over for hvem som helst hos familien Andersen. Man ville næsten forpligtet til det. Ja, klart. Så, ja. Og der går man altså, kristendommen er jo netop et personligt spørgsmål, i lige så høj grad som det i hvert fald er kollektivt, kan man sige. Ikke? Fordi selvfølgelig taler vi også om menigheder, ikke? Ja. Det er jo en fordel, hvis alle individerne har den samme tro, kan det du gør sige. Det helt nemmere. Ja, men kristendommen er jo baseret på det der med, at man skal døbes, man skal aktivt på en eller anden måde tilkendegive, at man deler denne tro. Ja. Og det har jo så netop bragt det enkelte menneske ind i billedet, og vel også det faktum, at Jesus bliver fremstillet som altså en person, kan du sige, en slags af Guds søn. Ja. Det er jo ikke trillinger. Det er jo ikke en hel familie, som Gud pludselig har. Og så er der så et udvalgt folk, når vi går tilbage i det gamle testamente. Ja. Men der kommer så en enkelt person, når vi snakker om det nye testamente. Det er ligesom udskiller sig fra gruppen og bliver den, der bærer igennem. Ja, og som sætter mennesket i centrum i forholdet til Gud. Ikke? Det synes jeg er rigtig spændende, ikke, det du siger. Men jeg kan sidde og tænke på, at et andet vigtigt element i kristendommen er så næstekærligheden. Ja. Har det også, om man så må sige, sådan humanistisk, politisk, eksistentielt tænkende banket igennem? Ja, altså nu kan man så i øvrigt gå helt tilbage til det gamle testamente, og man kan måske endda også finde nogle mesopotanske og alle mulige andre forløbere til næstekærligheden. Ja. Altså, kristendommen er slået meget godt af sted med at tage en form for patent på næstekærligheden, som det ved ikke rigtigt om, hvis man fik den ind som patentsag i patentdirektoratet om copyrighten. 100% ligger der. Men det er da rigtigt, at kristendommen har været en budbringer. Altså, da det jo er kristendommen, der ligesom invaderer os, så er det den, der så også får lov til at sige det her med næstekærligheden. Og Gud skal vide, at så kan vi så diskutere, om der er én Gud eller to. Det var lige det, jeg tænkte på. Hvad for nogle guder? Hvad er det for nogle guder? Det er så måske æseguderne. Fordi vikingerne havde jo ikke noget næstekærlighedsbegreb. Nej. De havde netop de her æresbegreber osv. Ja. Så der er ingen tvivl om, at set i en dansk kontekst i hvert fald, så er det kristendommen, der bærer af ideen om næstekærlighed. Og den idé har jo haft en enorm virkning altså på hele verden. Ja. Den hænger jo i en eller anden forstand selvfølgelig også sammen med det her med, at man opgiver blodsfejderne og så videre, fordi der er jo også et element af tilgivelse. Ja. Ikke bare det der med det de enkelte mennesker, men et element af tilgivelse i det med næstekærligheden, det er jo også en stor ting. Og så... Altså nu slår vi en streg over det, i stedet for at gøre regnskab. Det er der noget juridisk i en eller anden forstand. Ja. Men det er selvfølgelig en meget anden måde at tænke på, må vi sige. Det er det. Ja, ja. Og samtidig så har man jo selvfølgelig stadigvæk haft, nogle straffesystemer, altså det kunne koste noget at slå ihjel osv. Men hvor man tidligere har haft, kan man næsten sige, altså der var simpelthen forskel på folk. Men så oplever man jo netop i kraft, altså hvis hvem som helst kan elske sin næste og skal elskes af sin næste, så er vi jo alle i det spørgsmål lige. Så der er ikke nogen, der er finere til at blive elsket end nogen andre? Præcis. Okay, alle sammen, enkelt individer foran Gud, og det er vores pligt, og vi kan også selv finde kærlighed ved at give kærlighed til alle andre. Det er jo hele grundlæggelsen af kristendommen. Der, hvor den egentlig bliver til kristendom, det er, at man først har man jo en menighed i Jerusalem, så er der forskellige flugtbølger i gang. Det står alle sammen i starten af apostlenes gerninger. Ja. Og så ganske hurtigt derefter, kommer man til en menighed i Antiochia, og der står der udtrykkeligt i apostlenes gerninger i Bibelen, det er første gang, at ordet kristne bliver brugt. Fordi der er der tilstrækkeligt mange hedninger, der kommer ind til festen, hvor det tidligere havde været en jødisk sekt, kan man sige. Ikke? Okay, Så kristenbegrebet, altså det, at man jo netop har næstekærlighed over for alle, jamen det gør jo, at de jøder, der finder på, at vi skal være næstekærlige, jamen de opdager jo så Paulus osv., nå jo, men så skal vi jo, altså, vi kan jo være næstekærlige over for alle. Og det så næstekærlighedsbegrebet hænger meget sammen med os, at man bryder skel ned imellem folk. Og det var virkelig revolutionerende, at man ikke bare skulle elske alle, om så man siger, sine egne, men nu prøver man også skal til at elske dem, som vi ellers som ikke var jøder. Ja, som vi faktisk ikke bryder os om, og ikke regner for noget. Og du har de første menigheder, hvor der jo også Paulus må skrive breve til Korint. De kommer frygteligt op og skriver til Korint. Fordi at der er jo altså også, ikke alene er der jøder og ikke jøder, nej, der sørger man også rige og fattige. Og så i starten, hvor man ikke helt har fået styr på, hvor symbolsk det der med nadveren skal være, så var der nok tale om nogle større måltider.
fordi man skulle spise sammen, ligesom Jesus havde gjort med disciplinerne og sådan noget. Og så sker der altså det, at de fattige møder sultne op og spiser alt for meget mad, synes de rige i menigheden. Det er sådan, hvad jeg kan udlede af teksten. Ja. Og så skriver Paulus så tilbage, det må jeg altså, I må holde op. Og de var jo nok også utro med hinanden, og det var jo heller ikke godt. Nej. Så de får altså nogen over fingrene i en af de første menigheder i Korinth der. Og så får de altså at vide, at de fattige får faktisk at vide i brevet fra Paulus, at man skal altså spise hjemmefra, før man kan komme ind. Så man skulle altså en symbolsk måltid. Ja, det var en symbolsk måltid. Man skulle ikke, fordi det andet var måske for næstekærligt i en eller anden forstand. Der var nogen, der udnyttede det lidt for meget, ikke? Til det kunne lade sig gøre sådan i al fremtid. Men næstekærligheden gør i hvert fald en meget vigtig ting. Den skaber lighed. I hvert fald lighed for Gud. Vi har jo også kalkmalerier og så videre, hvor man jo har gået meget langt, og meget vittigt er gået meget langt. Altså hvordan at kristendommen jo i en eller anden forstand ligger jo rigdom for had. I hvert fald fordi den mistænker jo hele tiden, at de rige ikke har helt sådan reelle hensigter i en eller anden forstand. Ja. Jeg mener, jeg har set et kalkmaleri et sted, hvor der er en tydeligvis rig mand, og han står og deltager i en gudstjeneste, men der er nærmest sådan en tankeboble, sådan helt tegnesagtigt, at han står og tænker på, han står og tænker på nogle guldkister, og han tænker på sin rigdom. Og så er der i siden af ham en fattig, der er til den samme gudstjeneste, sådan husker jeg i hvert fald det kalkmaleri. Og han tænker på Jesus og så videre, ikke? Så han er den rene, men den anden, der har rigdom, han anden er optaget af sin rigdom. Altså Jesus lægger jo så ordene i munden, ikke? Altså med historien om kamelen gennem nåløjet. Altså det er lidt så svært for en rig at komme i himmeriget, som en kamel at komme igennem det nåløje. Så er det jo ligesom sagt. Lighedsbegrebet springer i en eller anden forstand ud af næstekærlighedsbegrebet. Og så kan du så sige, er det så egentlig det, der har skabt marxismen? For eksempel, eller socialisme. Og jeg vil sige, det er da i hvert fald det, der ligger bag det progressive skattesystem, i vores velfærds. De brede skuldre skal bære de største læs og sådan noget. Ja. Det var så jo det der kristendom, det er jo også det, du forsker i, kan høre, og meget optaget og ved utrolig meget om, der fra starten. Jeg bliver selvfølgelig nødt til også nu at spørge dig, altså i mit hoved lyder så det, der er blevet tilbage, om man så må sige, i den kristendom, i den kirke, vi kender i dag, som jeg positivt skildrer det tynde øl. Ja. Altså er der noget? Velfærdsstaten har taget alt det der var alt det der var bøf i. Ja. Altså, så hvad er der så tilbage i moderne kristen tro, i moderne kirkevirksomhed overhovedet, synes du? Eller skal vi lukke biksen og sige, at den har udlevet sin tid? Jeg synes, at man skal overveje at lukke biksen, måske samtidig med at man starter en ny. Okay. Fordi nu sidder vi jo netop og snakker om næstekærlighed. Ja. Og jeg synes jo faktisk ikke, man behøver at sige, at jeg er kristen for at være næstekærlig. Enten så kan man gøre op med sig selv, om man vil arbejde for næstekærligheden eller ikke. Det at have i gamle dage, det at have kirker, der var velfungerende osv., jamen det var jo en administration selvfølgelig af næstekærlighed inden for de små samfund, der skulle hjælpe til de fattige, og middelalderens munke gjorde meget der osv. Nu har vi jo altså velfærdssamfundet til at give hjælp til de fattige. Ja, og så også på hospitalet og hospitalerne, og reformationen fik jo lukket desværre, kan man sige, for de fattige. Ja. Alle de gode ting, som den katolske kirke gik og gjorde for de fattige. Så dem snuppede staten. Men så blev staten tilgængelig. Men hvad er der så tilbage til den der kirke, du jamen, vil have, skal genopstå? Det er måske, at hvis man virkelig mener, man er kristen, og hvis man virkelig gerne vil gøre noget, nu ser vi jo for Gud ved hvilken gang, at udgifterne til folkekirken er steget. Og jeg spørger mig selv, altså jeg fik et brev fra en 80 år gammel dame. Et brev, som jeg så sendte over til Søndagsavisen, fordi jeg sad og lavede Jersild og Spind. Ja. Og jeg ved sgu ikke, om de har lavet noget om det. Men den her 80 år gamle dame, hun har set lyset. Da hun blev 80 år, så bad hun alle, hele hendes familie, om at komme med nogle penge, som de puttede ned i en kasse. Og så købte hun en brønd i Afrika. Der, hvor der går fattige, sultne børn rundt og mangler rent drikkevand. Ja. Mandela fremhævede det på den sidste store miljøkonference, som det største miljøproblem i verden, det er simpelthen, at der er så forfærdeligt mange mennesker, der mangler rent drikkevand. Er det den nye kirke, der skal lave sådan noget? Det synes jeg. Jeg synes, at der har man jo for eksempel i Folkekirkens Nødhjælp virkelig noget. Altså, det kan ikke være rigtigt, at folk sidder med samtalekøkkener til 150.000-200.000 kroner, og de kommer i kirken, når deres datter skal konfirmeres eller et eller andet, og hun får så i øvrigt en bil måske i fødselsdagsgave, eller hvad ved jeg. Prøv at tænke på, altså jeg mener, at den dame skrev ind til mig, at jeg tror, det er 10.000 kroner eller 6.000 kroner, og så bliver simpelthen så er der en landsby eller et bosted, der kan overleve, som får rent drikkevand. Ja.
Og hun havde så den glæde, at hendes navn kom til at stå på brønden. Det skader ikke. Nej, det skader jo ikke. Hvorfor er det, at man holder møder rundt omkring i kirken om, at nu skal vi sørge også den udvidelse af den sognegård? Ja. Nu skal vi sådan, vi sætter hele tiden kommune, altså man har jo et eller andet sted lov til bare selv at sidde og sætte skatten i vejret. Ja, ja. Hvorfor er der ikke en folkebevægelse i gang, der siger, jamen det er jo faktisk gået sådan, at vi har begrænset, i en eller anden forstand har vi under den borgerlige regering begrænset, og det var også befolkningens ønske, men vi har dog som samfund begrænset, eller i hvert fald ikke udvidet markant, hvad vi egentlig giver i støtte til udvikling og så videre. Og så synes jeg så i øvrigt også, at hvis nu der kunne komme noget støtte fra folk til folk, sådan som det jo netop er kirkens princip, ja. Altså en kærlighedsgave fra danskerne med de store samtalekøkkener, og de overflødige ved at våge at påstå i nogle tilfælde sognegårde. Tænk, hvad en mursten i en sognegård kunne give af rent vand i Afrika. Hvorfor er det ikke? Det kunne man tage og holde nogle møder om ude i kirkerne, og så kunne man gå i gang, og så behøver man slet ikke komme i kirke, fordi man ville gøre en utrolig god gerning med, i stedet for at gå i kirke, gå ud med raslebøssen og sige, er du klar over, hvad 5 kroner betyder i rent vand til en baby i Afrika? Hvor er Gud henne i det der system? Jamen altså, nu tror jeg jo så ikke, at Gud findes på den måde. Jeg tror jo, at Einstein er den, der mest elegant har sagt, hvad det så var for en Gud, Einstein egentlig troede på, for det gjorde han faktisk. Okay. Han sagde, forestillingen om en Gud, der kan være personligt til stede med indgriben i det enkelte menneskes liv, kan jeg kun betragte som værende antropologisk. Altså, det er noget, vi selv har fundet på. Ja. Ja, for det vil være rart. Gud er fantasi, hittet i øjeblikket. Ja, det kan man så sige. Ja. Men om der er lige så vel, altså jeg tror, hvis jeg skal tolke, hvad Einstein, som jeg har beskæftiget mig en del med, hvis man skulle afkode, hvad for en Gud han troede på, jamen han mente i en eller anden forstand, at siden at der var nogle harmonier, nogle regler, nogle fysiske love, som definerer hele universet, som vi jo aldrig kan forstå, men der er dog nogle balancer og harmonier, kunne man så ikke godt forestille sig, det troede han, at der også var nogle følelsesmæssige, nogle menneskelige balancer og harmonier, at næstekærlighed for eksempel vel er et princip, som er matematisk rigtigt i en eller anden forstand. Det er matematisk logisk, at hvis vi alle sammen var kærlige over for hinanden, så fik vi det alle sammen bedre. Så Gud er for dig mere, altså kristentro er for dig mere end en Gud, så er det egentlig mere et tankesæt. Ja. Et idealsæt, som vi kunne gøre os selv. Og som vi efterlever mere eller mindre alle sammen, når vi tilhører den her kultur, uden at vide, at det i hvert fald er kristendommen, der har fået lov til at være bæreren af det. Ja.